I dag er det let at få fat i mel til at bage brød, men sådan har det ikke altid været. I gamle dage, da Uldum Mølle blev bygget, var der meget arbejde for bønderne i at få lavet deres korn til mel. Da møllen blev bygget i slutningen af 1800-tallet, skulle bønderne først læsse deres korn på vogne, hvorefter det skulle fragtes hen til møllen, hvor det skulle læsses af, så det kunne blive malet til mel. Mens korn blev malet, måtte bønderne vente ved møllen. Når mel var færdigt, blev det igen læsset og kørt hjem til gårdene. Det kunne altså hurtigt blive et dagsprojekt at få fat i mel, så man kunne komme til at bage brød. Møllen var udover et arbejds- og handelssted, også et socialt samlingssted for områdets bønder. Den tid, som bønderne måtte vente, indtil deres mel var klar, brugte de på at udveksle sladder og historier fra området. Turen til Uldum Mølle gav altså bønderne mulighed for at følge med i, hvad der skete rundt omkring i området. Fra maj til oktober har møllen åben, hvilket giver mulighed for alle interesserede i at komme og opleve, hvordan man fremstillede mel i gamle dage.